Okay, let's play Slender. Fuck, det er jo hyggeligt det her. Ja. Det er jo hyggeligt det her. Nej, det tager jeg næsten ikke. Jeg mangler Kasper. Oh fuck. Nå. Let's play. Det er hyggeligt det her. What the fuck? Hvor er det din mave det der? Er det en page? Er det en page der eller hvad? Nej. Ja. Jo. Hvor er det sgu en page? Lige at tage den. Hvad fuck står der på den? Always watches. No eyes. Han har ingen øjne. God info. Tak for det, Slender. Der gjorde du sgu lige. Der gjorde du mig sgu lige ked af det. Det er du sgu rigtig god til. Page. Og den der kæmpe sten. Det er det sgu da. Er det et rør? Nej, jeg tror det er sten. Er det en page? Ja. What the fuck? Vent til den for helvede. Jeg vil kigge, hvad der står på den. Wow, what the fuck? Ikke kig tilbage, bare løb derhen. Op med lommelygten. Follows. Skynd dig til den og så løb. What the fuck? Det fandt jeg ikke lige. Nej, okay. Der er tønderne. Tomahawk. Styr eller steppen. Der er en page på den der så. Men når han er så tæt på, så står han nok rundt bag en af dem. Og den forbandet page. Ikke gå ind på der. Så. Shit, det var en tønde. Nu kommer der uhyggelig musik. Ikke gå derind, Steffen. Jo, gå derind, det kan være der er en page derinde. Fuck! Hvor mange gange kan han lige stå bag ved en, mand? Jeg bliver stadig bare løb for helvede. Der er en i røret, Steffen. Gå ind i røret. Eller dit liv for helvede, mand. Gå ind i røret. Nej, jeg tør ikke. Nej. Han kan jo ikke stå derinde lige pludselig, Steffen, når han lige har været bagved dig. Ja, han skulle da godt. Det er en page. Det er en page. Det står. Help me, og gud gider jeg dig ikke. Nej. Ja, det skulle få hyggeligt. Vi kommer levende ud af røret. Heldigvis. Fuck, han står bare lige der. Han står bare og kigger på mig.
Prøv at være med at kigge på mig. Fucking usle mand. Hvor er det, man skal hente, når man er færdig? Når man har fundet en anden. Alt. Der er en page. Hvor? Jeg tror, jeg så en page der. Ja, er det ikke en page? Var det ikke en streg, eller hvad der? Jo, synes jeg. Kæft, det er en lang stang. Der. Står der. No. Okay. Den her er... Kan I se det alt? Ja, det kan jeg nok godt. 5. Fuck, han var tæt på! Fuck, løb! Fuck, bare løb! Løb, Steffen. Bare løb. Bare løb, Steffen. Ikke kig tilbage. Tror du, jeg gider det? Prøv lige at kigge tilbage. Nej. Fuck! Jeg var tæt på at løb! Han stod lige i hovedet der. Nej, hvad skete der? Hvad har jeg gjort? Fuck dig! Du gider jeg sgu ikke. Hej.